At tage sit kamera og gå en tur kan give mange gode stunder. Men at gøre det i buschen i Sydafrika giver en ekstra dimension. For der ligger et nyt motiv lige om hjørnet hver gang. Her er det en flok giraffer, der går holdt, og med ængstelige blikke giver os lov til at komme tæt på. Hvorfor de var så ængstelige gik op for mig, da jeg så, at den ene af hunderne gik rundt med et par små ben stikkende ud af bagdelen. Jeg fik gjort Jan opmærksom på, at der var noget meget spændende i gære. At det var en fødsel, vi fik lov til at overvære, kom som en meget stor overraskelse for os, for det var meget usædvanligt at få lov til at overvære, når det drejer sig om vilde giraffer. Vi forstyrrede vist lidt, men med forsigtighed fulgte vi efter og kom til at overvære selve fødslen. Blev holdt godt over i med os, mens resten af giraffefamilien hilste på den lille nye kalv. Vi var i vejen, det kunne vi se, for en af de store hanner holdt hele tiden øje med os og prøvede med et par skinangreb, og en af de yngre hanner løb hele tiden væk fra gruppen for at prøve at få os til at følge efter ham, så vi kom væk fra den nyfødte. Så for ikke at forstyrre mere end højst nødvendigt, trak vi os ganske langsomt tilbage, da vi så den lille kalv løfte hovedet op og prøve at komme på benene. Vi
havde været lidt nervøse for, at vi havde forstyrret for meget. Men det så heldigvis ikke ud til at være tilfældet. Og det er sjovt at vide, at der går en giraffeunge rundt i Sydafrika, der bliver kaldt enten Jan eller Bente, alt efter om det er en han eller hun. Kærlig hilsen, Jan og Bente Lilleborg.